Det er anden dagen inde på Rådhuspladsen. Det skrider fremad. Det bliver rigtig godt. Der kommer flere og flere mennesker. Nu er vi så kommet til det stadie, hvor vi mangler nogle ting. Hvor vi har lavet en liste over, hvad vi mangler. Primært liggeunderlag, varmt tøj, sokker, soveposer, presenninger til vinden. I mandag nat har de lovet regn. Så der skal have noget dække til noget overdække, så vi ikke bliver rigtig, rigtig våde. Vi skal bygge nogle forskellige ting. Vi skal bygge nogle boder, vi skal bygge nogle infostande og lidt af hvert. Vi skal bruge noget værktøj. Mm. Når det så begynder at regne, så skal vi jo have dækket vores pakket vores ting sammen. Og der har vi brug for opbevaringskasser til at opbevare de her ting, så vi vores tøj og sådan noget bliver vådt. Ja. Kommer mange børn herinde. Vi har brug for noget legetøj. Som I kan se her, så har vi fået et mindebibliotek. Vi har brug for lidt lidt underholdning til de lange nætter. Så vi vil gerne have noget at læse i og et lille spil og sådan noget. Hvide laner til store banner, skilte og den slags, så vi kan komme ud med vores budskab. Nu lever vi i en IT-verden, og vi vil meget gerne streame live. Både fra USA og til USA. Så hvis der er nogen, der vil låne os udstyr, vi har folk, der ved, hvordan det foregår. Så nogen, der vil låne os udstyr til livestream, så må I meget, meget gerne komme herind. I skal bare komme herind og finde den nærmeste, der ser forvidret ud med fedtet hår. Ja. Så er det en af os, som sover herinde. Så I skal være meget velkommen. Vi glæder os til at få jer selv. Ja, altid. Det er i hvert fald spændende os. Jeg synes, det er rigtig godt, at der er nogen, der ligesom gør noget. Ja, vi er i en periode lige efter et valg. Vi har faktisk været heldige med hele det her. Hele den bevægelse, der foregår i hele verden lige nu, at vi lige har haft valg i Danmark. Og jeg tror, folk er meget afventende i forhold til, hvad skal der ske. Jeg er overbevist om, at langt størstedelen af dansk befolkning er interesseret i en forandring. Og hvilken forandring det skal være, det er folk usikre på. Nu tager vi initiativ, og vi har jo været heldige, at vi er jo ikke initiativtagerne. Vi er jo egentlig bare et opbakning af noget, der sker andre steder i verden. Mm. Så nu har vi faktisk en mulighed for at gøre noget. En rigtig god mulighed. Fortsat god kamp. Jo, tak. Tak. Jeg håber at se jer herinde. Vi ses. Ja. Ja, det er godt. Okay.
I'm a trap.